Ja, hej. Mit navn det er Georg Stensgaard, og jeg kommer fra Emballagegruppen i Danmark. Emballagegruppen er en kartonagevirksomhed, som blev etableret i januar 2014. Og vores markedsområde er jo primært Skandinavien. Og så derfor er vi repræsenteret på den her messe i dag, eller i de her dage her. Og vi har tidligere været i Lillestrøm i Norge på tilsvarende messe, for ligesom at udbrede kendskabet til vores virksomhed. De ting, som vi præsenterer i dag her, det er, vi har nogle eksempler på, hvor vi kan komme cold foil på, altså noget eksklusiv emballage, hvor man fremhæver designet og dermed skaber opmærksomhed omkring sit produkt. Det er noget, som vi har vældig stor fokus på, og som vores kunder er begejstrede for. Og nogle andre trends, som vi ser i markedet lige nu, det er, at til forskellige sleeve-løsninger, hvor man har sleeves, og med typisk en form for en bakke eller tråd indenunder, men hvor man nemt og hurtigt kan profilere sit produkt. Ellers så er vi kendetegnet ved, at vi har et bredt produktsortiment. Vi kan mange forskellige produkttyper, helt fra almindelig kartonage over forskellige tråd til frugt- og grøntmarkedet. Vi har hele fastfood-området, og så har vi almindelig general packaging. Ja, årsagen til, at vi er her, det er jo, at vi har nogle kunder på det svenske marked i øjeblikket, men vi vil gerne udbygge vores markedsandel på det svenske marked. Vi mener, at der er grobund for det, og derfor er vi repræsenteret her for simpelthen at udbrede kendskabet til emballagegruppen.